Gæt hvem der er hvem i McStuffins Doktorskole. Tak, kører vi. Denne læge bruger særlige redskaber, der sørger for, at dit tandkød og tænder er sunde. Er det en kirurg? En sygeplejerske? En tandlæge? Eller en øjenlæge? Gættede du en tandlæge? Det er korrekt. Gab så op! McStuffins Doktorskole på Disney Junior.